Pelle? Pelle, hallo? Måns, du skal vågne. Vågne? Det er, hvad du skal, ja. Nej, forsvind inden jer. Banker støvet ud af pelsen på jer. Skattetøser, hvor er du? Bort de 2 faghuder inden jer. Smukke lille søde bedårende. Pisker jeg gul og blå, ha? Men du sagde, at vi skulle vække dig. Hvis det var vigtigt, rigtig vigtigt. Eller vigtigt rigtigt. Og det er det. Nå! Hvad for mamma? Jeg er ikke mamma til jer grødhoveder. Maja. Flødenæse cykler i parken. Uden hale. Hvad? Har hun mistet halen? Uden haleløs. Maja Flødeløs er uden halenæse. Nej, vi mener, at Maja Flødehale er uden Pelle Løsnæse. Så lille Maja er ude og cykler. Helt alene. Når kærligheden vækkes i måneden marts, og halerne strækkes og står i gevagt, slår hjertet i takt i måneden marts. Ja. Hurras! Når fiskerne leger i søen i april, så står jeg og steger i panden en sild, som du får, hvis du vil, for det er jo april. Sild. Men skønnest af alle de måneder i et år er den, som vi kalder maj. Skønne Maja i ungdommens vår. Skønne Maja. Slog du dig? Ikke spor. Nej, jeg faldt for sjov. Det gør vi tit. Falder bare for sjov. Tre grydbidder, der begynder på S. Sardin, sild og makrel. 3 lange sager, som også begynder på S. Snor, slange og... Sno. Fint. Du har bestået din eksamen. Nu skriver jeg dit navn her. Pelle Hale. Det er nok med Pelle, tak.
Jeg udnævner dig hermed til filosofiekat. Tillykke, Pelle. Han er den første i kvarteret. Men jeg spiller klaver. Og jeg ved alting, hvis jeg bare kan huske det. Og nu fejrer vi Pelle. Ja. 1, 2, 3. 2 og 3. Filkat. Latterligt. Nej. Vent lidt. Nej, men. Se, Pelle. Det var en overraskelse. Ja, det er længe siden. Hvad er det for en odds? For en nydelig hvid hue, du har mellem ørerne. Jeg har taget eksamen. Nej, men hvad siger du? Jeg har da hørt magen. Hvor er det morsomt. Stor fest i Odins Lund. Kun for katte, ingen hund. Spørgeleg og sang og taler. Velkommen med eller uden haler. Miaviamus digitut, felicestum sumus. Miaviamus digitut, felicestum sumus. Lad os glædes alle katte, for at man en rigtig kat er. Ej, en ynkelig husmus. Ej, en ynkelig husmus. Miau. Det er nu vældig pænt af Måns. Tænk at lave sådan en fest bare for min skyld. Han har vel nok forbedret sig. Velkommen. Og aftenens hædersgæst, Pelle. Pelle, kvarter og stolthed. Kom, giv ham en applaus. Tak. Der er festligt her. Det er ingenting mod, hvad det bliver senere. Shh, blev der sagt. Der blev sagt, shh. Som I ved, så har vi en kat blandt os, som har læst, som har studeret, og dermed anses for at være vældig klog. Må jeg derfor bede Pelle Haleløs komme op og vise os, hvor klog han er. Kom nu, Pelle. Vis os, hvad du kan. Pelle Haleløs! Det er nok med Pelle. Hovsa! Der ser I! Det hjælper ikke, hvor meget man læser, når man ikke kan se sig fra. Sig noget klogt til publikum. Hør, over i Amerika kalder vi det der for mobbing. Hvad har han dog gjort jer? Han er storsnudet. Må vi ønske tillykke med denne her hvide... Nej, undskyld mig, sorte hue. Det var ikke morsomt. Så, tab nu ikke humøret fra så lidt. Nu kommer næste store attraktion. Velkommen her til vores fiskedam. Træd frem, kom her og fang den fine fisk. Stop.
Vi tager en af gangen. Først har vi dagens hædersgæst, Pelle. Kom frem, Pelle. Pelle frem! Pelle frem! Pelle frem! Ikke genere, Pelle. Pelle frem! Tænk på silden, som er så godt. Nå, kom her med halen. Det er en ren barneleg. Snyd, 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 snyd. Du har jo ingen hale, Pelle. Det her, det er en forpalle. Hey, jeg er ikke nogen kirkeklokke. Mig har du ikke. Den går nok af. For alle ved jo, at du er Pelle Hale løs. Net. Du kaldte bare på Palle. Og Palle er mit navn. Palle Svensson from America. Det er mig. Den må du længere ud på landet med. Du skal i hvert fald ikke komme her, forstår du? Og fange fisk med halen. Og hvem siger det? Mig. Og hvem er mig? Ja, så. De følger nok ikke rigtig med over i Amerikat. For ellers havde de hørt om Mons. Mons med den lange hale. Nu er alt mit slid forgæves. Ødelagt. Det sad der vel ikke i hugen? Nej, men på den kunne det ses. Jeg blæser på, om du er filkat. Hovedsagen er, at du er en fin kat. Yes, sir. Here, huh? Well, du skal ikke tage dig af det. Verden er fuld af dumme katte. Tror du mig? Jeg har set det meste. Kommer du virkelig fra Amerikat? Hvordan er det så der? Oh, gosh. Du skal bare se det. Alle muligheder. Verdens fedeste rotter. Verdens lækreste fjerkræ. Man kan lave fedt der. Men man må have kløerne visset. Hey, du skal tage chancen, Pelle. Jeg bliver nok i Uppsala. Jeg kan godt lide at se mig omkring. Nye steder, nye katte. Altid nogen, der trænger til en hjælpende pote. Nu skal jeg til gammel flot sådan og hilse på min gamle moster Fie. Hvilken vej skal jeg tage? Flotsund, det er den vej. Farewell, folks. Måske skulle man tage og rejse lidt. Nej. Tænk på, hvad ham der Svensson sagde om Amerikat. Han sagde, at rotterne var så her store. Ja. Yeah. Tænk så på, hvor store hundene de må være. Godnat, Pelle. Og glem nu ikke at hilse min fætter, Philadelphia Frede. Hvordan skulle jeg kunne kende ham? Det er nemt nok. Han har et sort og et hvidt øre, og glem ikke det. Nej, jeg skal nok prøve. Jeg lover. Og husk også, han kan give dig en ny hale. Ny hale. Ny hale.
Ingen bagage? Nej, jeg nåede det ikke. Hvor er din hale? Den nåede jeg heller ikke at få med. Afgang til Amerikat. Afgang til Amerikat. Sidste udkald. Miau. Lad gå for denne gang. Det bliver transportklasse D. Vent! Vent på mig! Jeg har klasse D der. Har I slet ingen trappe her? Klasse D behøver ingen trappe. Stand by. Your flight kit, læs nøje instruktionen. Så er det afgang til Amerikat. Passagererne på klasse D trækker den røde snor. Det er ikke noget at fnise af. Hjælp hellere til. Pest, hoste, mund- og klovsyg, andre skavanker. Det er okay. Det her, det er et frit land. Ej, du når det. Bare cool. I Amerikat er alting muligt. Her kan man til og med få en ny hale. Ja! Er det muligt? Alt er muligt. Bare man vil. Undskyld, men jeg vil gerne forbi. Se så, Flølja. Kan I ikke se, jeg er en kat? Og hvad så?
Og hvad så? I ved vel, at katte er farlige for rotter? Du skal da bare komme ind, mand. Her i staterne her bor de største rotter i hele verden. Dobbelt så store som kattene. Og dobbelt så stærke, mand. Netop, hva'? I plejer måske at fange små uskyldige rotter der, hvor du kommer fra, hva'? Små hjælpeløse rotter, hva'? Dem har du måske fanget, hva'? Nej, jeg spiser kun sild og fløde. Og måske en enkelt lille mus, sådan en gang imellem. Her er rollerne byttet om, mand. Her er det rotterne, der jager. Her er det kattene, der er små og bange. Er du nervøs? Nej, hvilede bare øjnene. Fin udsigt. Yes. Charles hedder jeg. Skyskrab Charles, mellem venner. Fordi jeg helst holder til heroppe. Pelle hedder jeg. Hvorfor holder du helst til heroppe? Well, George, det er frisk og frit. Rotterne kommer ikke så højt op. Hey, kom og æd en bid mad med mig. Findes der ikke en anden vej? No, det er ikke sporfarligt. Man holder balancen med halen. Hey, oh boy. Jeg vil, ja. Men os fra Sverige har ingen hale. Ikke? Og hvorfor har I ikke det? Os? Jo, vi har ikke så høje huse. Vi kan lide høje huse. Problemet er, de vokser hele tiden. Hvad gør I så? Vi bygger bare endnu højere. Endnu højere? Sure, jeg mener, jeg vidste. Vi vil være de højeste. Sådan er Amerika. Hvorfor ved I det? Nå, jeg mener nej. Ellers falder det hele sammen. Jeg vil ikke mere. Jeg vil altså ned på jorden igen. Why? Hvorfor det? Heroppe er friheden. Jo, men jeg må jo finde Philadelphia-Frede. Who? Hvem er det? Han har et sort og et hvidt øre. Sort og hvidt? Black and white? Philadelphia-Frede! Undskyld, du må da være Philadelphia-Frede. Jeg er Gladys. Jeg troede... Jeg så jo, du havde et hvidt øre og... Det må man da have. Det er jo højeste mode. Du skulle farve dit ene. Ja, men jeg er også haleløs. Fint. Så slipper du for at slå knude på den. Klar, scene! På ret, kom!
ingen tøven. Se op. Løft jeres hoveder, ingen tøven. Op med tappet. Musik. Livet består mest af hvidt og sort. Kom nu, friskål. Alle fik vi ligesom noget at være. Op. Sort som sol og hvidt som sne. Alting lige for her. Nej, hænderne. Og til lov. Frem. Hvidt, sort, sort, hvidt, hvidt. Det var aldrig hvidt. Hvidt, sort, sort, hvidt, hvidt. Det var aldrig hvidt. Altså, hør nu her. Kan du ikke se forskel på sort og hvidt? Jeg troede det, men... Jeg forstår. Jeg forstår. Ja. Så gør vi efter mig. Bare gør, hvad jeg gør. Værsgo. Flytter du efter en kat som er sort? Se, det bliver vildt, når du vender dig bort. Spiller du skak og bliver pludselig mat. Hold ud for lykken kan vende fra. Smil. Hvidt, sort, sort, hvidt, hvidt. Det var aldrig hvidt. Hvidt, sort, sort, hvidt, hvidt. Det var aldrig, det var aldrig, det var aldrig hvidt. Du skal da se glad ud. Le. Hørte du, hvad jeg sagde? Jeg sagde smil. Nej, det skal være bredere. For det skal jeg nemlig sige dig. Den, der ikke kan le, han kan heller ikke danse. Tag dig sammen. Smil så. Det er en skandale. Fiasko. Katastrofe. Ruin. Du myrder med sjov. Du kan aldrig blive artist. Aldrig blive artist. Undskyld, men det vil jeg heller ikke. Jamen, hvad gør du så her? Jeg leder efter Philadelphia-Frede. Han har et sort og et hvidt øre og... The show must go on. Forstår du det? Altså, det betyder, at showet må gå videre. Husk nu, du skal smile. Er der noget at være ked af? Med andre ord, dyster. Alting er vist ikke kun hvidt og sort. Lige nu er det bare sort. Hvordan det? Hvordan kan det være, mund? Fordi ingen kender Philadelphia-Frede. Sig ikke det. Vær ikke så sikker. Er det virkelig sandt? Hvad? At de kender Philadelphia-Frede? Jo da. Vi kender da alle. Bare det var sandt. Hvad for nogle ører har han? Det er forskelligt. Fantastisk. Ja, det kan man roligt sige. Efter dig. Er jeg mon gået forkert? Dagens fangst, Big Boss. Dagens kup, så at sige. Lad mig gå. Nej, den der engang er havnet her hos gangsterbanden sidder fast. Gangster Jack hedder jeg. Nu er du min fange. Jeg må finde Philadelphia-Frede. Hvad bilder du dig ind? Er du fræk? Vi kommer ham i opvaskemaskinen. G.J. Vores boss. Slik så, og det skal gå stærkt. Hvis der kommer en tallerken med bearnaisesauce på, så vil vi slikke den. Vi elsker bearnaisesauce. Her. Vær så god.
Slog du dig? Juhu! Må vi smage? Må vi slikke? Hvad? G.J. Vores boss. Goddag. Træffer jeg Philadelphia, Frede? Jeg har en hilsen fra Gammelmeyer i Uppsala. Hvad behar? Philadelphia, Frede. Bor han her? Han er taget vestpå. Vestpå? Det er der, de store muligheder findes, min unge ven. Vinden pisker, havet syder. Gør nu, som jeg siger. Hvis man vil nogle vegne, så må man knokle for det. Kammerater, gutter, op med farten på styrbord skovlhjul. Det er herligt, gutter. Mere gutter. Mere fart på styrbord skovlhjul, som jeg lige sagde. Vi driver mod sandbankerne. Sand i øjnene, sand i håret. Affaldning. Det er ham, uden tvivl. Ja, uden tvivl. Og uden hale, du. Velkommen i land, så. Lidt våd i pelsen. Må jeg tilbyde en tørretrumle? En hvad? Tør med det samme. Det snurrer bare lidt rundt sådan her. Som i Tivoli.
Au, nå. Du bliver en del med tørret, dog. Ej, du der. Altså, det vilde vest. Det er ikke noget for kujoner. Forstår du det? Pelle! Hjælp! Hjælp! Og sorte hatte, det er bedre end hvide huer. Juppie! Yippie! Jeg samtykker ivrigst. Jeg tykker også sammen. Juppie! Så red mig, Pelle! Red mig! We're moving! Yeah! Yippie! Mig være skæve tårn. Mig rygende tårn. Mig bævende blad. Mig læber larve. Sitting Bill. Og Sitting Bull. Du, der, nordiske småsky. Jeg kalder dig løjerlige helløs. Og jeg som troede, alle indianer var flinke. Au! Svingende svansen er flink medicin, mand. Blegansigtet uden hale skal møde hellig mand på bjerget. Hellig mand på bjerget? Hvorfor det dog? Du kom til sidst haleløs fra Sverige. Hvordan? Kan det være, at du kender en som mig? De kalder mig den vise på bjerget. Men egentlig så hedder jeg Philadelphia Freden. Er det virkelig muligt? Nej,
Men jeg har overnaturlige kræfter. Men du skulle jo have et sort og hvidt øre. De er nok faldet af. Præcis som din hale. Men unge kat, du har et tappert hjerte, og derfor vil jeg give dig løvernes styrke, falkens hurtighed og rævens list. Og hermed døber jeg dig så, Pelle Guldhale. Gratulerer, Guldhale. Hele Amerika bliver nok misundelig på dig. Ja, wow. Hey, sådan skal det lyde, Guldhale. Davy Crockett har ikke en chance. Well, pusling, her kan der ikke komme ind. Det er jo forbudt for småfolk. Snak. Jeg kommer efter Maja Flødenæse. Stop der. Gæt her. Hent hende. Et skridt til, du. Og der her. Pelle Livløs. Træk plank, din kujon. Oh lord, det er den længste, jeg har set vesten for Rio Bravo. Nå, men jeg beder her på mine grædende knæskaller. Jeg beder. Noget, siger vi. Noget, ja, herre. Hvor er hun? Hvor har du gemt hende? Pelle, du kom trods alt. Selvfølgelig, Maja. Hvad synes du med ny hale? Nej, hvor er den flot. Men farven klæder dig ikke. Og sådan en har jeg altid ønsket mig. Ja, kvalitet. hvilken længde. Hvilken smidighed. Hvis man havde sådan en, kunne man blive konge. Pelle, tag nu af vognen. Ved du, hvad klokken er? Hvad? Du blev i hvert fald reddet, Maja. Herligt. Hvad mener du? Har du ikke været taget til fange? Og har jeg måske ikke fået en
Hvad har du fået? Jeg må have drømt. Jeg drømte? Nej, det kan være det samme. Fortæl mig. Det at jeg havde... Nej. Jo. Amerikas længste hale. Og det var ikke så lidt. Var det sjovt? Nej, det var væmmeligt. Nå. Farven bliver ikke ren. Fødderne går ikke væk. Jeg ender med at blive til grin i hele Uppsala. Mit liv er ødelagt. Og det er alt sammen Pelles skyld. Det var Pelles skyld. Pelle Swansons skyld var det. Det var den der dumme amerikaner. Det var ham, der gjorde mig til grin. Men jeg skal have Pelle halen løs. Det der lille utyske. Han skal betale for det her. Han er en svækling. Han er da bare et fnuk. 10. Og nu, hæv! Jeg vil ud og rejse. Vi har slet ikke været ude, mens du læste til eksamen. Når katten er borte, danser rotterne på bordet. Dumt. Men jeg synes, vi har det så godt her. Synes du det? Jeg kan da finde andre at rejse med. Rejs med Mons Rejsebyrå. Rejs med Mons Rejsebyrå. Rejs med Mons Rejsebyrå. En vis kat nærmer sig. Vist en kat er på vej. Hvem er det? Gutter! En, der skal snydes. En, der skal ryge og rejse. Hvorhen? Sig nu ikke så meget, I fortæller jer. Forstår I det? Plads! Nej, men Pelle. Pelle, jeg er nu så glad for, at du kom. Tak, Pelle. Er du? Hvorfor? Jo, jeg har et rejsebyrå, som du ser. Netop i dag er det vældig billigt, især for dig. For mig? Hvordan det? Du får studenterrabat. Ja, så. Men... Altså, det er bare en lille tur ud i den svenske natur. For du elsker vel den svenske natur? Jo, det er klart. Men... Alle kommer med. I morgen tager vi på en lille skovtur. Maja ville nok blive sur, hvis du ikke tog hende med. Ja, og som jeg sagde, du der er student får det her kolossalt fantastiske tilbud billigt. Det koster bare en 5'er. Hvorfor rejse udenlands, når vi har vildmarken lige for næserne? Ude på marken? Ude i skovene. Maja, hun bliver noget så glad. Og du med. Og vi med. Sådan ja, nu skal vi se, er alle med nu? Alle, der ikke er med, rækker poten op. Ingen, det var godt. Her har vi Richard fra Rickenberger, Tulle fra Akadien, Fritz, Frida og 5 børn. Laban fra Observatorieparken samt... Maja Flydenæse. Kommer Murer ikke? Fra skovbrynet? Niks. Han har ikke tid. Fint. For han lugter af møding. Og så til sidst,
Pelle Haleløs. Det er nok med Pelle. Og husk nu på, bliv nu sammen, ellers kan I fare vild. Skoven, den er stor, farlig dyb, men I skal bare følge mig. Jeg er jeres rejseleder, og nu siger vi fremad, march. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ja, i grunden, så tror jeg, at vi er vilddyr. Kan I mærke det? Men der er jo nogen, der er blevet forkælet, ikke sandt? Nogen mere end andre er der. Og de klarer sig aldrig i skoven. Findes her rigtige vilde dyr? Nu skal I ikke være bange. Jeg er jo. Forstår jeg? Jeg kender skoven. Jeg ser sporene. Jeg forstår lyden. Jeg kender lugtene. Hvad er det for en fugl? Jo, det var en stork. Nej, sådan ser en stork ikke ud. Jo. Skovstorke gør det. Jeg er rejselederen, jeg ved alt. Ja, undskyld, men jeg har læst, at... Læst. Her gælder skrivebordskundskaber ikke. Vi tager og synger en sang. Vi synger alle sammen. Hvem kan en sang? Skal vi tage Flem? Kapten sad på en sten, ikke langt væk fra Flem. Kom en hund, taler stor, sætter sig, stirrer glor. Åbner kat, rosen mund, væser mod, vemmelig hund. Kom nu, nu skal vi to være sammen og skyld på lidt. Dumme hund, grim og fej, løber så straks sin vej. Katten sad på en sten, ikke langt væk fra Flem. Bravo! Se, venner, der er en bro her. Den er noget smal. Brøl. Man holder balancen med halen. Sådan. Ingen fare, ikke tøve. Ret ryggen. Fin haleføring. Kom igen, Pelle. Det var da ikke farligt. Ja, jeg ved ikke. Er du fej? Pelle er fej. En skamplet på rasen. Ved hvad? Det er jo virkelig sørgeligt. Jeg mener, se hvor blødsøden er nogen er blevet. Det er synd for ham. Han er svært med balancen. Ynkeligt. Vis det, hvad du kan, Pelle. Øj, jeg tror, jeg lader være. Ja, ser man det? Haleløse. De har ikke noget i naturen at gøre. Nå, så må du vel finde hjem på egen hånd, hva'? Men også her. Vi fortsætter vores rejse i vildmarken. Ikke sandt? I så fald følger jeg med Pelle. Hovsa. Højsa. Der faldt den. Det var da skam. Det kan man sige. Ja, det kan man. Ja. Kan man ikke følge med i gruppen, så bliver man selv nødt til at finde vej tilbage. Følg skiltene, Pelle!
Os andre, tapper, fremad. Jamen, vi kan da ikke bare gå fra Pelle. Han kunne fare vild. Måske er der vilde dyr. Er man en svækling, så er man. Jeg følger ikke med. Hvad nu? Jeg løber langs med strømmen og ser, om jeg kan komme over længere nede. Jeg ved ikke. Jeg synes på en måde, at det er uansvarligt at lade lille Maja alene. Billabul, I tager kommandoen. I leder flokken videre. Og så kan jeg passende tage mig af min lille Maja. Bare der nu ikke findes vilde dyr i skoven. Dumheder. Stop her! Sådan her midt i skoven, hva'? Hvad er meningen, hva'? Hvad er det for nogle små uslepadder? Af vejen! Væk! Nu skal I væk herfra alle sammen. Ellers skal I få med mig Mons at gøre. Det er Mons her. Mons at gøre. Jeg er farlig. Ja, så er det dig, hva'? Der fik han. Sådan ja. Det var så det. Ja, sådan skal de have det, de bedste. Hvor det? Ja, det var ikke noget særligt. Jeg skræmte dem for videre sans, det var ingenting. Det var jo fantastisk modigt. Jamen, det er jo ingen sag for mig. Maja, hvad tror du om mig? Jeg er jo vant til skovlivet. Altså... Der kommer nogen. Det er sikkert Mons. Det er ikke Mons. Nej, den der har totter på ørerne. Så er det en stok. Vi spørger den om vej alligevel. Hallo? Undskyld, men ved de om det her er den rigtige vej? Kom nærmere. Ikke for min skyld. Jeg ville... Men for min. Jeg hører så dårligt. Hvem er du? Hvem jeg er? Jeg hedder Lauren. Jeg bor her. Hårdt liv. Fattigt og sådan. Ikke meget at æde her. Nogle små gnaver nu og da. Men desto bedre er det, når der promenerer fede godbidder lige ned i gabet på en. Bliv her. Jeg vil bare have jer til middag. Jo, med tanke på, hvor vældig far
af verden den er i dag, så burde du vel egentlig skille dig af med den der haleløse bakkebuks. Der findes jo virkelig folk, som har mod. Ja, det er klart. Vær stille. Gilde. Hør. Ja, det er jo den der. Det er naturligvis Pæle. Pæle, du den, der har da faret vild. Han er grebet af panik. Næmen, se på den lille. Har du set mig? Din modige kavaler. Den krydser og gemt sig. Kom frem, du. Kom ud. Kujon. Og se her. Se den her. Se en løjelig lille stump. Der er ikke noget at holde i, du ved, når det går løs. Hvad sagde den her om min smukke hale? Ingenting. Jeg hørte det godt. Vil du forsvare dig? Nej. Jo, jeg er sygemeldt. Ja. Du sagde jo, du sloges med hvem som helst. Ja, men den der er nok rigtig. Så alle de andre var bare lyver og løgn. Nej, lad være! Kære, jeg beder dem. Jeg kan lyve. Jeg sværer vemmeligt. Hvis man bider mig, det er hæsligt. Jeg er svær, jeg er syg, jeg er sej. Det er sandt, jeg er trænet. Ja, og du får ondt i maven. Ja, helt bestemt. Du får tarmsløg, du får kolik. Det er sikkert, du får blindtarmen på skrå. Forstoppelse. Noget så enormt. Spørg selv din doktor. Slip ham så. Kan du så slippe ham? Han har ikke gjort dig noget. Pas dig selv, ellers tager jeg dig med. Ja, gør det. Han er meget federe end mig, og han er meget mere næringsrigtig. Man må ikke sjuske med maden. Glem ikke det. Nej da. Adjøs med Mons. Sådan må man ikke sige. Hvad skal vi stakler dog stille op mod sådan et bæst? Se. Så. Tys med jer, I uopdragne små skattebasser. I ved jo godt, I ikke må lege med maden. Opfør jer nu ordentligt, så skal far lave noget rigtig godt til middag. Fy, hvor har du snavsede fødder. Ja, appetitligt, hva'? Ja, man må ikke være kræsen, når man har 5 små, uforsørgede børn. Men tænk, vi er slægt. Vi er slægt. Du kan ikke gøre sådan her. Du kan ikke. Ja, ikke det. I vildmarken gælder junglens lov. Fersk kat, fryst kat, katelet, katteboller. Aha, sej kat. Koges i 2 timer. Det går nok. Det er for farligt. Jeg må nok maskeres. Undskyld. Nej, hvad?
Nøden har ingen halespids. Det her må være i orden. Jamen, Pelle! Ved mig! Ved mig! Stakkels lille mig, som intet ondt har gjort aldrig. Undtagen, når der gælder Pelle Haleløs, men nej, det var bare for sjov, for sjov. Forresten er det Pelles skyld alt sammen. Ved mig, som intet ondt har gjort. Ja, så var det bare dig. Jeg synes, det lugtede af kat. Havde du haft lang hale, så kunne det have gået dig ilde. Sådan. Stik så ud og leg med dine små søskende. Stop lige lidt. Føj, for hvor er du beskidt. Støvet også. Men hvad har du dog lavet? Og fælder, det gør du også. Skiltet stod sådan. Nej, det stod altså sådan, gjorde det. Uppsala ligger der. Nej, jeg tror helt bestemt, det ligger den vej. Solen går jo ned i vest. Så må Uppsala jo ligge mod øst. Hvordan ved du det? Geografi, astronomi, enkelt. Tak. Pelle. Jeg vil græde, Pelle. Jeg vil knuse dig. Pelle, jeg vil kysse dig. Når der bliver 4 torsdage i en uge. Pelle, jeg skal aldrig glemme det her. Aldrig. Nå, det var da så lidt. Nej, det var det ikke. Pelle, du er verdens modigste missekat. Wow. Tarveligt. Yndigt læbert. Det var nu ikke så tosset at have en filosofikat med ude i skoven. Han er årsgræns stolthed. Mor?
Når jeg bliver stor, vil jeg have en hale som onkel Pelle. Sig miau til livet, helt og uden forbehold. Til alle det blev givet, ellers bliver vor tid så kold. Sig miau til livet, kys en gammel æderkop. Smil til et pindsvin, se hvordan han lyser op. Sig miau til livet, ikke bare lyst og let. Der findes laks, der leger, også dem, der havner i et net. Sig miau, sig miau, sig miau. Sig miau til livet, holder min stiv kamel. Køb en behændig zebra, så får du i dens liv en del. Sig miau til livet, tryk en slange mod dit bryst. Ja, selv en krokodille redder den, så giv den trøst. Sig miau til livet, helt uden forbehold. Til alle det blev givet, ellers bliver din tid så kold.